Hey, hvad så? Velkommen tilbage til en ny video. Vi skal spille noget mere Detroit Become Human på PlayStation 4. I tog rigtig godt imod den forrige video i det her spil, og jeg synes, det er rigtig sjovt at spille. Så vi tager en til video nu, og vi gør den længere end sidst. Læn jer tilbage, og så går vi i gang med dette fantastiske spil. Den elskede loading-skærm, det var hurtigt. Okay, 5. november 2038. Klokken er cirka 3:30. Lad os lige se, hvad der sker her. Jeg kan faktisk kigge rundt. Hej. This is the top of the range household. Hej med dig. It cooks 10,000 different dishes. Come on, Zoe, let's go. Nice, Zoe, kom tilbage. Okay. Vi er i en forretning, ser det ud til. Som sælger androids, og vi er en android. Vi har vel vores egen lille. Vi har vores eget pote, vi står på. Vi kan bare ikke se det. Hej, der er en anden. Ja. $8,000 koster hende der. Det er faktisk okay i forhold til, at det er en meget avanceret android, men alligevel 48.000. Ikke eller 8.000. Ja. Det er faktisk ret billigt. An excellent choice. If you'll just follow me, we'll process the order. Er ham der sælgeren også en android? The MP800 is slightly more expensive. Ja, det der er en android i hvert fald. Come along and I'll show you. Det er lidt creepy, at androids sælger andre androids. Hvad nu det der? There it is. It's a bit difficult getting it back in working order. Okay. It was really messed up. What'd you say happened to it again? The car hit it. Stupid accident. Ramte os. See. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind. It'll be fine. Okay. Did you give it a name? My daughter did. AX400. Register your name. Kara. Det navn kan jeg godt lide. My name is Kara. Nå, det der, det er så også. Vi er en lille pige. Den hopper åbenbart i scenerne, og nu kommer der sådan en velkomstskærm. Sidste gang var vi en virkelig sej dude, der hed Connor, som skulle løse en lille situation, hvor en lille pige var ved at blive dræbt af en android. Det er vi så ikke den her gang. Det her, det er byen Detroit. Regner med. Altså, spillet hedder Detroit Become Human. Så jeg vil satse på, at alt i historien foregår i Detroit. Forrige video, det kapitel vi spillede, det gik sådan lige på hårdt, med at vi kommer ind i i sådan en crime scene. Og nu starter spillet. Så det var sådan en teaser måske. Det er en homeless dude. I lost my job because of androids. Ja, han mistede sit arbejde på grund af androids. Det er også det, man siger, der kommer til muligvis at ske i fremtiden, at visse jobs, de bliver erstattet af robotter. Og så handler det bare om ikke at have et job, som kan erstattes af en robot. Skrevet af David Cage. Det er den 5. november 2038. Det er 20 år efter, at jeg optager den her video. Det er faktisk meget sjovt. Jeg ved ikke, hvad der er sjovt ved det, men det er ikke så langt ud i fremtiden. What up? Gå til Bellini Farver, eller Bellini. Okay, men nu er vi da ikke hende der, Kara. Med mindre, at hun har ændret udseende radikalt siden forrige scene. Blevet lidt mørkere i huden. Højere. Grædende baby. Selvfølgelig. Hvad var det nu, skulle? 81 meter til den blå pil. Hent ordre 847 hos Bellini Farver. Okay, det gør jeg. Kigger mig for. Der kommer ingen biler. Tryk på R2 for at bruge GPS. Ja, det ved jeg jo godt. Det er lige herovre. Om 50 meter. Hey. Kan jeg kigge på dig? Han spiller faktisk meget godt, ham der. Menneskemusik. $1 for at høre musik med sjæl. Det gider jeg da ikke. Jeg har ingen sjæl. Jeg er en android jo. Så det har jeg ikke brug for. Men han gjorde det godt. Det var faktisk en dygtig musikant. Hvor er det henne? Bare lige ud stadigvæk. Ja. Oh,
Det er faktisk smart. Kameraet, den peger automatisk til venstre, og der står Bellini Paints. Jeg peger ikke selv kameraet den vej, så, men det må være her, så. Åben. Ja. Der er nogle farver. Hvad så? Tilslut. Identification verified. Here is your order number 847. That will be $63.99. Please confirm payment. Betal. Payment confirmed. Det er næsten lige så smart som MobilePay. Så vi, hvor nemt det var. Det er faktisk smartere end MobilePay jo. Nå, åben. Ja. Det starter ikke lige så action-packed ud som det forrige kapitel. Brug R1 for at skifte kameravinklen. Hvorfor vidste jeg ikke det der tidligere? I forrige episode, der var kameraet, det opførte sig lidt mærkeligt. Der var nogle gange, hvor det ikke var, hvor jeg ville have det. Men jeg kunne åbenbart have skiftet det. Den vil gerne have mig herhen. Så jeg kan kigge bag mig. Foran mig. Drone. Nej. Der er en demonstration herovre. Forbyd androids, vil de have. Where the fuck you going, tin can? No kidding. Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here. Kan ikke kalde mig en dose? Look at this little motherfucker. You steal our jobs, but you can't even stand up. Dårlig stil. Jeg rejser mig godt. Au! Hvorfor er de så nederen? Det er jo ikke det er jo ikke særlig pænt. We're gonna fuck your bitch ass up. Yeah, waste it. Do it. All right. It's enough. All right, guys, break it up. Let us teach this bastard a lesson. You damage it, I'm gonna have to fine you. You can take your job next. You see how you like it. Okay. Okay. Let's go. Run along. Det var en et mindre bump på vejen. Men ja, okay. Skulle vi bussen? Ja, okay. Det er bussen herovre. Var der sådan noget herovre? Nej. Okay, vi skal med bussen. Vent på bus. Det vil jeg så gøre. Jeg har haft en lang dag i dag, så det er faktisk rart at sidde og spille det her. Det her er sådan et lidt afslappet spil i modsætning til alt andet, jeg laver. Hvor det bare er ødelæggelse og fart. Nå, jeg går ind. Og jeg ved godt, at de her videoer, de får ikke lige så mange visninger, som for eksempel GTA og BeamNG Drive og sådan noget. Men det afholder mig altså ikke fra også at spille nogle spil, jeg også synes er fede, som ikke kun er GTA og Beam. Og så er det heldigt, at du, der sidder og ser med lige nu, synes rent faktisk også, det er spændende. Og det er jeg glad for. Jeg synes, det er rigtig godt spil i hvert fald. Og vi kører med bus. Og det er selvfølgelig også altid skønt, når I ser de her videoer, og I også liker dem. Hvad der nu? Markus tog bussen. Godt, vi tog bussen. Endelig noget, jeg kan finde ud af. Men ja, elsker når I smider likes. Specielt på de her videoer, som ikke får så mange visninger, fordi det hjælper trods alt lidt på, at jeg sådan ved, at jeg skal lave det, selvom der ikke er så mange, der følger med i det. Okay, der var faktisk okay mange, der så sidste video, jeg skal ikke klage. Men ikke i forhold til GTA og sådan noget. Nå, klokken den er 5 snart. Og vi er Kara igen. Øben.
Jeg elsker den måde, man skal åbne ting og tage fat i ting, fordi den beder en om at lave sådan en bestemt motion med den her PS4-controller. Prøv at et for at skifte kameravinklen. Ja, følg Todd. Det vil jeg gøre. You coming? Altså, slap dog af, jeg er lige her. Spørg om jeg kommer, når jeg er en halv meter fra ham. You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice! Alice! Oh, there you are. That's Alice. I'm right there, look after her. Homework, bath, all that crap. Got it? Yes, Todd. Get started down here, then you do upstairs. Hvad han beder os om, skal vi sådan rende rundt og gøre ting i huset? Det var vel det han sagde. Hold R2'en ned. Ja. Opgaver: samle skrald, samle tallerkener, aktiver støvsuger og tjek haven. Og dem til højre, det er valgfri opgaver, så det behøver vi ikke engang gøre, men vi skal samle skrald. Og hvis jeg kender det her spil rigtigt, jeg skal lige se. Ryd op. Kan vi tage? TV on. Ja, vi skal bruge skraldespanden. Nå, den skal jeg måske tage først. Det vil sige, det var, hvis jeg kender spillet ret, så skal man gøre de valgfri ting, fordi det giver en ekstra muligheder og ting, man kan gøre. Hvilket kan betyde, at spillet udvikler sig anderledes og bedre, fordi man vil jo gerne tage de rigtige beslutninger. Okay, nu har vi ryddet op der. Så skal... Var der også en affald her? Ja. Se, jeg kan godt finde ud af at rydde op. Det burde faktisk næsten være noget, man spillede i skolen i hjemmekundskab. Så lærte man rigtigt, hvordan man gør ting rigtigt. Er der også noget inde i stuen? Affald her. Ja, gå nu. Sammen. Sådan der. Det var de obligatoriske opgaver. Nu skal jeg samle den op. Bær skraldet ud. Det er dejligt nemt, at den giver mig ordre, og så gør jeg det bare. Hvad er der her? Credit card application form. Application rejected. Han har pengeproblemer. Man kan håbe, han ikke har en stor online gæld. Online lån. Plejer ikke at være så godt. Ja. Gik ud med skraldet. Nu går vi så ind. Fuck, man. Hvad er der galt? Jeg kan se ting. Out of the way for fuck's sake. I'm sorry, Todd. It won't happen again. Han er ikke særlig flink, ham der. Men der var noget med at kunne se tv. Ja, så kigger jeg bare. Han ser ishockey. Det er også meget godt. Rød op. Mhm. Så. Nu er vi vel også ved at være der, ikke? Hvad laver du, Todd? Forbudt. Todd siger til... Nu kan jeg ikke gå derhen mere. Første sal færdig. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. Oh, han er led. Do what you gotta do. Ja, men så skulle vi ovenpå, eller hvad? Var der også noget herude? Det var... Nej. Okay. Ikke. Ja, hvorfor går du ikke den rigtige vej, mister? Mr. Kara. Ej, det er nok ikke så godt at kalde hende mester. Vi går herop. Ovenpå. Det er heroppe, tingene sker, kan jeg mærke. Jeg kan ikke mærke noget lige nu. Jeg håber bare, der sker noget. Hvad er det, jeg kan tænde for her? Et tv. Det vil jeg nok lade være med, faktisk. Fordi det er jo ikke det, min opgave er. Og jeg tror ikke, Todd bliver særlig glad for, at vi gør det. Og man skal jo gøre de ting, som man synes virker fornuftige i det her spil. For at klare det godt. Så vi lader være med at se tv.
I stedet så går vi og samler ting op. Rød op her. Læs. Du kan genlæse fundne artikler i menuen bonusser. Hvad er det, jeg kan læse her? Og jeg forventede lige, hun ville bladre, men det er selvfølgelig en tablet-agtig ting. Jeg kommer altså ikke til at læse ting lige nu. Jeg har også andre vigtige ting. Red seng. Nå, jeg kan også tage noget. Red sengen først. Ja. Den anden side også. Der var hende der pigen. Nu redde vi sengen, så skal vi... Der er mere, vi skulle rydde. Der var også et... Nå, der er også noget her. En guitar. Og så var der det der, man kunne tage på bordet. Sådan der. Jeg savner, at vi skal tage nogle beslutninger. Okay, der er nogle antidepressiver. Og en pistol. Det er ikke en god kombination. Nu låste vi op for et eller andet. Det er nok ligesom forrige episode, hvor vi kunne bruge en pistol, fordi vi fandt en. Det kan være, at vi også kan gøre det nu. Vi går herind. Nå, okay, det var meget sjovt. Man skulle ikke engang se, at vi gjorde rent i toilettet. Men vi gjorde det. Er der andet? Jeg skal lige se, om der også er noget den her. Det var der ikke. Der er mere, vi skal rydde op. Vent, var der også noget herude? Rengør badeværelse. Ja. Det ruder lidt meget i det her hus. Men han virker heller ikke som typen, der bryder sig særlig meget om at rydde op. Eller gøre noget anstændigt for den sags skyld. Vask gulv. Et spejl. Er det den der? Ja. Nej, skal jeg rent faktisk? Ja, det skal jeg. Den beder mig om at gøre sådan her på min controller. Med fingeren frem og tilbage for at imitere den bevægelse, man laver, når man vasker op. Og det går ikke særlig godt lige nu. Hun hakker lidt i det. Det er ikke spillet, der hakker. Det er bare mig, der ikke kan finde ud af at gøre det rigtigt. Sådan der. Så er der gjort rent herude. Vasket gulv. Er der mere? Nej, nu har vi gjort alt. Så er der et rum tilbage. Nå, det er hendes værelse. I just want to tidy up your room a little. Rød op i Alice's værelse. Is that okay, Alice? Hende der lille pige hedder så Alice. Hende der, det er Alice. Og vi hedder Kara. Det var seng. Luft ud i rummet. Se, jeg kan i princippet godt gå hen til hende der Alice nu. Men jeg tror lige, vi lufter ud først. Så op. Ja, der låste vi op for en handling. Det var en god idé at gøre det. Du har låst op for en dialog eller handling kan være nyttig. Så alt det der, det skal vi gøre, hvis vi får chancen. Nu håber jeg ikke, der er mere, jeg har misset. Er der det? Kan vi ikke se herinde. Jo. Ryd op. Der er én ting, vi ikke har låst op for, står der. Men hvad? Kig. Seems you like reading. Ja, det lyder jo ikke op for noget. Hvad med kommoden? Øj, tag. Kunne vi ikke? Kig. Alice in Wonderland. Of course. Of course. Hey, det blev Alice lige gladere for os der. Okay, jeg kommer altså ikke til at kigge efter den der handling, som jeg har misset. Det er kun én. Jeg tænker, det går uden. Vi går ned til Alice nu. Hvis jeg kan.
Det kan jeg ikke nu. Hvad nu? Jo, hernede. Det er bare nogle tegninger. Jeg går lige ud af værelset og så ind igen, fordi jeg kunne da godt gå hen til en før. Er det en fejl i spillet det her? Der skulle gerne være stå Elliot, og jeg trykker på Elliot, men der sker ikke noget. Vi går lige ud igen. Der er et eller andet jeg har misset. Men hvad? Jeg kan ikke gå derind. Herinde har vi været. Jeg har læst. Vi tænder fjernsynet så. Det er det eneste jeg kan komme i tanke om. Næste. Ishøj. Okay. Det var heller ikke det. Der var mere jeg havde misset faktisk. Det var da godt vi gik ind. Se her så. Samle op. Det var forkert. Ja. Hvad har du fundet? Det må vi engang se. Nå, vi skal også. Wow, jeg har jo fuldstændig glemt det her rum. Her skal vi også lufte ud. Og op med den der. Det må være derfor vi ikke kunne tale med Alice lige pludselig. Nu har vi gjort alt. Der er ikke mere at gøre. Nu går jeg altså ind på Alices værelse. Ja, nu låste den op. Tal med Alice. Det var ikke Alices værelse. Var det her? Ja, det var det. Godt nok. Alice, tal til mig. Vi knæler. Endelig får vi nogle muligheder. Skal vi være faktuelle, skal vi være venlige eller diplomatiske? Jeg tror jeg vil være venlig. Det plejer at virke. I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. Navnet Kara. Interesse. Okay, vi spørger ind til til navnet Kara. Your father said you chose my name. Kara. It's nice. How did you choose it? Det vil hun ikke svare på. Interesse? You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me. Hun siger jo ikke noget. Skal vi spørge ind til mor? Det tror jeg ikke vi skal. Jeg tror vi skal sige stille. You're very quiet. I hope I don't scare you. Jeg er ret sikker på at hendes mor er død, fordi hun er der ikke, eller også er hun blevet lige ked af det der. Pigen er meget ked af det, og faren er meget sur og totalt i kulkælderen, så der er højst sandsynligt en mor der ikke er i billedet mere, og enten er hun død eller flyttet. Forladt dem. Var det en nøgle hun gav os? Bed Todd om ny instruktion. Jeg skal lige låse op på den der først. Lås op. Hvad har vi hernede? Der er et billede af en kvinde. Jeg ved med det i morgen. Firkløver. Det er Todd. Jeg vil skyde på, det er Todd. Det ligner ham ikke rigtigt, men så må det være hende moren der, og så Alice til venstre. Ja. Hey, det er en android til venstre, for den har den der trekant. Det kan være det også, fordi vi er jo blevet nulstillet, sagde de i starten. Og der er en android uden en arm og blot blod. Det har da nok været os. Læg tilbage. Det var ikke særlig. Det blev vi ikke meget klogere af, andet end at
vi så et billede af en android, som måske også, som havde mistet armen. Og så moren, der stod i hvert fald en kvinde ved siden af. Så måske har moren dræbt os, det ved jeg ikke. Eller ødelagt os eller noget. What are you doing? I'm playing. You're playing. I know what you're thinking. You think your dad's a lowlife, huh? Fucking loser. Can't get a job, take care of his family. Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up. Yeah. I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? Say it. You hate me. Jeg er ikke nogen særlig god far. Det er heller ikke så mærkeligt, at hvis hun ikke kan lide ham, fordi han opfører sig ikke specielt godt. Eller hvad? I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you. Okay, han er god nok. Okay, den 5. november 2038. Det er også den 5. november lige før, ikke? Jeg tror, det er samme dag, det her. Og det er... Det er ham der, der blev tæsket. Er det ikke? Jo, det er ham, der blev tæsket af nogle demonstranter, som ikke var særlig flink. Lad os se. Vi hedder Markus. Bor Markus her? Sæt ned. Markus er en af de der virkelig rige androids, åbenbart. Var der ikke... Skal vi prøve at gå ind her? Hvad så? Hvad så? Meget flot hus. Det var ikke det, vi skulle, vel? Nej, der står, vi skal vække Carl ovenpå. Okay, vi skal ovenpå. Jeg går ovenpå. Hey, der var ned her. Åben. Nå, det er små pipfugle. Tænd. Det var ikke lige det, jeg havde regnet med, der så fuglene. Men det er åbenbart android-fugle. Hvorfor ikke bare have sådan rigtige fugle? Dem skal man til gengæld gøre rent efter, så det er måske praktisk nok at have android-fugle. Nå, jeg går op nu. Vi skal op og vække Carl. Så gør vi det. Virkelig fed lysekrone faktisk. Og vi nærmer eftertanke, så er det sgu nok ikke ham her, der bor her. Det er nok nærmere Carl, der bor her. Kig. Gammel skelet. Ja. Det var ovenpå, men jeg ved ikke hvor, så vi går bare rundt her. Og så må vi finde Carl. Der er også noget. Det er en lille giraf. Eller lille og lille, den var ikke så lille, den giraf faktisk. Hvor er du, Carl? Kom tilbage, Carl. Ikke fordi du har været her nogensinde. Eller jeg har ikke set... Nå, det er herinde, eller hvad? Træk gardiner fra. Det vil jeg gøre. Vi bliver godt nok hunset meget med i den her video. Nå, det er Carl. Good morning, Carl. Good morning. It's 10 a.m. The weather is partly cloudy. 54 degrees. 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers. It sounds like a good day to spend in bed. I did go to pick up the paint that you ordered. Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything. Carl, han ser ikke så frisk ud, desværre. Your arm, please, Carl? No. Carl? No. Thank you. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. All this effort to keep them going. Meget enig. Hey, what happened to your clothes? Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl. What a bunch of idiots.
They think they can stop progress by roughing up a few androids? I hope they didn't harm you. Oh, no, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine. Okay. I'll take you to the bathroom now. Det virker som om, man har givet de her androids følelser. Som om de er i stand til at føle ting. Og det er måske ikke så smart, hvis formålet er, at de bare skal gøre, som man beder dem om. Men nu bærer vi lige Carl. Carl, du kommer lige med mig. Hvad sker der, hvis jeg giver slip? Han stopper bare. Prøv at forestille jer, hvis han bare havde smidt ham på gulvet, ikke? Ej, det havde måske ikke været så godt. Så var han nok blevet erstattet af en anden android. Hvad er det her? Han har mange ting. Så går vi en lille tur hen til hvad end. Nå, sådan en kørestol. Så skal vi på tur, Carl. Kom med mig. Kør Carl ned ad trappen. Nej, det står der ikke. Det havde heller ikke været godt. Yes, there's the opening of. Hvad var det, der stod? Der stod kør Carl til spisebord. Retrospective at the Museum of Modern Art. Ja. The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance. I haven't decided yet. We'll see about that later. Okay. What else? Just your usual fan mail. I've already answered. Det er smart, det der. Leo? No, Carl. I can call him if you like. No. No, don't bother. Ja. Jeg kører ikke så godt med den her, men den er faktisk lidt sjov at styre. Jeg er sådan, woo. Nu skal jeg nok det være. Ind i stuen. I'm starving. Spis på. Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them. Thank you, Marcus. You're welcome. Nå, serverer morgenmad. Vi skal gøre det hele for ham. Det er også fair nok. Han har købt os, og han har svært ved at gøre tingene selv. Gaffel, glas, en kop og noget. Det må være mælk eller noget. Noget jeg ikke ved hvad. Vi går bare ind. Det her, det er sådan en fase, hvor man bare lærer tingene at kende, jeg tror. Fordi der sker ikke noget særligt voldsomt i modsætning til forrige episode. Så mit gæt er, at når vi er kommet igennem den her startfase, så begynder det at gå amok. Jeg har i hvert fald fået at vide, at jeg skal glæde mig til det næste i spillet. Eller til senere i spillet. For det skulle være rimelig fedt. Why don't you find something to do while I finish my breakfast? Sure. Okay, Carl. Så vi er morgen, vi har gjort det hele. Find noget at lave. Det vil jeg prøve på. Vi går bare herover. L1. Der var ikke noget. Jo. Så kan vi vælge, hvad vi skal læse. Skal vi læse Shakespeare, eller Platon, eller Keats, som jeg ikke kender. Jeg tror, vi tager Shakespeare. What are you reading? Macbeth. It's one of the books you recommended. So, what do you think? Human emotions are intriguing. Though, I can't really say that I fully understand them. Humans don't understand them either. They rule our lives, but we have no idea why they make us feel like beggars or kings. Life without emotions wouldn't be worth living. One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are and want to become.
This world doesn't like those who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be. Let's go to the studio. Kør Carl til atelieret. Det var rimelig godt life advice, han gav der. Eller det ved jeg ikke. Han lyder i hvert fald meget vis. Wow. Wow. Let's see where we left off. Remove the sheet. Remove. Ja, det er ikke noget småt billede, det der, eller maleri. Vend på Carls instruktioner. Ryd op i atelieret. Vi skal rydde op hele tiden. Der må gerne lige ske et eller andet voldsomt. Det der, det var et hoved. Det her, det er noget maling. Som jeg ikke kan rydde op. Kan jeg rydde noget af det der op? Det kan jeg godt. Sådan der. Er der andet? Sig lige til, hvis I spotter noget, ikke? Ikke fordi det kan hjælpe mig, fordi jeg sidder i det nu, ikke? Men der er noget her. Og her kan jeg... Jo, her kan jeg også rydde op. Sådan der. Var jeg... Ja, okay. Kan jeg vide, hvad det er, han har malet? So, what's your verdict, Marcus? Skal vi sige, at vi synes om det, eller ikke synes om det, eller at vi ikke har nogen holdning? Jeg tror, vi vil sige, at vi synes om det. Yes, there is something about it. Hmm. Something I can't quite define. I guess I like it. The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Carl. But enough about me. Let's see if you have any talent. Give it a try. Try painting something. For male, no. Paint? What would I... Painting what? Anything you want. Give it a try. Okay, vi skal male. Og det her, det minder mig faktisk om et meme, der har været startet i det her spil, hvor lige præcis den her scene, hvor han maler noget, og så memet er, at man selv indsætter det motiv, som han skulle male, som han ikke rigtig maler, ikke? Det er ret sjovt. Hvis ikke I kender det, så det beklager jeg. Find et motiv at male. Okay, vi kigger os rundt. Skal vi male et hoved, eller et bord? Er der mere, vi kan male? Mal Carls maleri. Ej, det vil være copyright, mand. Det er jo plagiat. Jeg tror, vi tager et... Ej, det kunne faktisk være sjovt at prøve. Ja, nej. Jo, nej. Vi tager bare et hoved. Hvorfor kan jeg ikke bestemme mig? Nå. Vi tager et hoved og maler. Og så skal jeg bruge fingeren til at lave de der bevægelser, som han laver på lærret. Det er meget godt fundet på, faktisk. Så altså på en eller anden måde, så er det mig, der maler det. Fordi det... okay, det er nok ikke. That is a perfect copy of reality. But painting is not about replicating the world. It's about interpreting and improving on it. Showing something you see. Han kunne ikke lide det. Carl, I don't think I can do that. It's not in my program. Go on, go. Try it. Grab that canvas.
Ja. Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Gutter, I skal lukke øjnene nu. Ej, det skal I ikke, fordi I skal se video. Doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel. And let your hand drift across the canvas. Skal vi male androids, menneskelighed eller identitet? Jeg tror, vi vil male menneskelighed. Hvordan får det os til at føle? Giver det os en vrede, en trøst, empati eller håb? Ærligt talt, så synes jeg, at mennesker kan være nogle kæmpe narhoveder nogle gange. Det er derfor, vi har krig. Alt muligt dårligt. Der er også gode ting. Men jeg tror, at vi tager vrede bare for at se, hvad der sker. Det, krig gør mig for eksempel ret vrede. Nå, maler. Maler. Maler, maler. Maler, maler, maler. Så skal jeg gøre det hurtigt. Sådan. Ja. Det bliver et flot maleri, kan jeg se. Han kigger overhovedet ikke, hvad han laver. Det er meget flot. Oh my god. Og der kom jeg i tanke om det meme igen. Hvem er det? Hey dad. Leo. I didn't hear you come in. Oh, I was in the neighborhood. I thought I'd stop by. It's been a while, right? You all right? You don't look so good. Oh, yeah, yeah, I'm fine. Hey, listen, I need some cash, Dad. Again? What happened to the money I just gave you? It just goes, you know? Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you? No. No, no, I swear, it's not that. No, don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash, that's all. Sorry. The answer's no. What? Why? You know why. Yeah, yeah, I think I do know why. You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I don't? Smarter? More obedient? Not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine! Leo, that's enough. Enough. You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me. Det var ikke særlig rart. Var det det? Skulle vi ikke tæske ham eller et eller andet? Ej, det vil nok ikke være så godt. Okay, jeg håber, I kunne lide den her video. Husk, hvis I vil se mere af det her spil, så smid et like. Så kommer der noget mere, og det bliver også en lang video næste gang. Og ellers så håber jeg, I får en fantastisk dag. Og at vi ses i min næste video. Ses!